Faggot 2. Den fede Faggot var meget, meget sur i dag. Ja, jeg er meget, meget sur i dag. Den fede Faggot var i meget dårlig humør. Jeg er i meget, meget, meget dårlig humør. Dø. Den fede Faggot løb ud i skoven. Flyt jer. I står i vejen. Flyt jer. Jeg gider ikke at se på jer. Jeg vil være helt for mig selv. Den forpulede dyreplager. Nej, jeg kan ikke. Nej, jeg kan ikke finde mit dyresvær. Er det hårdt det her? Nej, den død. Nej. Dø. Ja. Du har nu kommet i helvede. Vi klarer 3 prøver, for at vi finder den fede Faggot. Den fede Faggot var meget forvirret. Jamen, hvad skal jeg gøre? Du skal finde det tredje hoved, så jeg kan overtage verden. Ja, jamen, hvor kan jeg finde den, og hvor er jeg henne? Du er nu i helvede. Du skal op i en luftballon, og du skal klare 3 prøver, og sådan får du fat i hovedet. Okay. Det sagde den fede Faggot skræmt. Wow. Den fede Faggot var nu kommet op i en luftballon, da han pludselig så 2 skilte. Der står noget på de her skilte. Det med prøven var en joke. Det eneste, du skal gøre, er at skaffe et wither-hoved. Nå, okay. Pludselig forsvandt glasset under den fede Faggot. Hvad skete der? Glasset er væk. Kan jeg vide, hvor jeg skal lede henne? Der er en stige. Nu. Hold da op, sikkert et sort hul. Nej, ikke noget her. Kun en creeper. Jeg går tilbage. Det tror jeg gør. Jeg tror, jeg prøver at gå over broen. Kan jeg vide, hvad der er her? Der er brønden. Lad mig lede dernede. Hold da op, der er en kiste dernede. Og der er lapis i og en vandmelon. Ej, det gider jeg ikke. Ja, det er lige meget. Det er sgu lige meget. Hvad med det gamle random bærehus? Ja, det går jeg ind og kigger i. Her har der været en brandulykke. Lad mig se, hvad der er i kisterne. Ikke noget. Hey, der var hovedet. Jeg har fået et hoved. Yeah! Der er langt igen. Giv mig hovedet. Okay, værsgo. Det her, det kommer ikke til at ske.